Her er så definitionen på tryk, og den er angivet P er lige med F divideret med A. Og ja, her står P så for pressure, F står for force, og A står for areal. Skal vi se. Yes, og det er altså den kraft, der anvendes på et given areal. Og det viser altså noget, som jeg har skrevet her, noget om forholdet mellem kraften. Den kraft, der står vinkelret på en flade, som er defineret F, og fladens areal, som er defineret A. Og enheden for tryk, det er altså P, som det betyder Pascal, og det bliver målt i Newton per kvadratmeter. Så for at give et lille eksempel, så kan man se her, at her er to forskellige arealer. Der er det samme tryk på de her to, eller den samme kraft, der bliver påvirket på de her to arealer. Men trykket er altså størst på den her, fordi arealet altså er mindre. Og trykket er mindst herpå, fordi her skal trykket så fordeles ud over et meget større areal.